bage. Kan I lige gøre det færdigt? Må jeg godt smage? Det var selvfølgelig for mig. Godt kom, Tanne. Første, vi skal lave, det er de her jule-Oreos, og det vi skal bruge, det er noget hvid chokolade og Oreos. Og så til sidst, så skal vi også bruge nogle helt normale slikstokke. Det første, vi starter med, det er at putte vand i en gryde, sådan så vi kan lave et vandbad til vores chokolade. Og ja, vi putter egentlig bare sådan op, så der er sådan omkring 2 cm eller sådan noget vand. Og så tager vi så halvdelen af den hvide chokolade op i en skål og putter den ned i vores vandbad. Og det er meget vigtigt, at du kun tager halvdelen, sådan, så du får den rigtige sådan, tempererede chokolade. Og så smelter vi det egentlig bare. Efter vi har smeltet det, tager vi vores lille skål op, og så putter vi så resten af chokoladen i og sådan drejer rundt indtil det er, at det så også smelter. Og så får du egentlig bare den mest sådan, gode chokolade og sådan, den rigtige sådan, temperatur og sådan noget. Og så, hvad hedder det, skal vi så bare knuse vores slikstokke i den her, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, men den her tingeling. Og ellers så kan du gøre det på en eller anden måde, hvis du ikke har den her. Og så skal vi så egentlig bare sådan vende vores Oreos ned i den hvide chokolade, sådan så at den ligesom har hvid chokolade på begge sider. Og det gør vi egentlig bare med alle vores Oreos. Så tager vi vores de her knuste slikstokke, og så drysser vi dem sådan ovenpå, sådan så det ligesom sådan kommer sådan, ja, det bliver bare sådan rigtig flot og pyntet med de her på. Og når de så egentlig bare er færdige, så skal de bare ind i køleskabet, sådan så at de ligesom kan størkne. Nu skal vi så til at lave vores tag på julekonfekt. Og det vi skal bruge her, det er noget mørk chokolade. Så skal du også bruge noget, selvfølgelig marcipan. Og til allersidst noget krymmel af eget valg. Vi har valgt at gå med to slags, fordi det er jo festligt, og det kan vi godt lide. Så laver vi først et vandbad, og igen tager vi ca. 2 cm vand. Så tager vi halvdelen af vores chokolade, den her gang er det bare det mørke. Og så lægger vi det ned i det her vandbad, og holder selvfølgelig øje med, at der ikke kommer noget vand ned i, for ikke at ødelægge chokoladen. Når det så er færdigt, tager vi det op og hælder resten i, og så sørger vi for, at det smelter. Så er det tid til at rulle de her marcipankugler, som skal blive vores konfekt. Du kan selvfølgelig altid vælge at tage noget nougat i eller andet, men vi valgte bare at køre med ren marcipan, da det er det, vi kan lide. Så hver efter så hælder vi så vores krymmel op i skålene, for ligesom at få et bedre overblik, og ja, bare nemmere ved at tage det på. Og så tager vi så vores chokolade, og det her step kender I alle sikkert, men vi tager bare chokoladen på, og bagefter pynter vi den med lidt krymmel, og vi har også valgt at tage noget af det hvide chokolade, vi havde før, og hælde det over to af dem, for ligesom at få lidt variation mellem vores små, fine konfektbolde. Så prøver vi det i køleskabet, indtil de er tørre, og når de så er størknet, så anretter vi dem fint i det her glas, fordi vi gerne vil have det til at se festligt ud. Og den sidste ting, vi skal lave, det er de her skumfidus-snacks. Og det første, du skal bruge, det er nogle helt normale skumfiduser. Så skal du bruge noget mørk chokolade. Og til sidst skal du bruge nogle helt normale slikstokke. Du skal starte med at tage din skumfidus og din slikstokke. Så skal du ligesom bore et hul, sådan, så skumfidusen kommer igennem og ligesom sidder godt på den anden side. Og det skal du gøre lidt forsigtigt, sådan, så det ikke sidder i vejen. Så dypper du så din skumfidus ned i chokoladen, bare sådan halvt op på skumfidusen, og så dypper du den bagefter i de her knuste slikstokke, som vi også brugte til den anden opskrift. Og så fortsætter du egentlig bare den her proces, indtil du har lavet alle dine skumfiduser. Og så sætter vi dem egentlig bare i køleskabet, ligesom alle de andre ting. Så det her, det var så vores tredje afsnit i vores julekalender, og vi håber, at I ligesom kan bruge de her ting,
som I måske kunne lave, hvis I ikke lige sådan, at det er en person, som I måske lige gider bage, men som bare sådan vil lave noget nemt, men noget, der smager godt. Ja, så nu vil vi lige give det en smagsprøve. Vi ved godt, det ikke var det mest avancerede verden, men vi synes, at det er en rigtig sød ting, man I kan lave, hvis man lige skal have nogen på besøg og gerne vil vise sin kunst i køkkenet. Som man ikke rigtig har. Ja, men så, det ligner også godt i gang. Ja, så det er godt. Godt. Så ja, vi vil give det et forsøg. 1, 2, 3. Og så meget. Men det gør alt perfekt, ikke? Men det er også noget, vi lever. Så tager vi lige sådan her Oreo til det. Åh. Åh, for. Jeg knæser. Det smager virkelig godt. Jamen, skal vi smage det sidste? Ja, det er meget godt. Men den bedste må nok være, det var sådan lidt imellem Oreo og de her. På en eller anden måde Oreo. Det er sådan, bedste Oreo. Ja, jeg synes også Oreo. Ja, vi håber, at I fik en masse information. Så husk at matche ret. Like, abonnere og kommentere. Og også husk at hashtagge HBS Jul 2014 på Instagram. Eller send billeder til os, hvis I laver det her, eller laver noget andet, I har haft i løbet af den her jul.